Jeg har valgt kapitel 3, som omhandler tryk og opdrift. Og så vil jeg gerne forklare lidt om trykket, opdriften og tyngdekraften. Jeg vil gerne snakke om trykket. Trykket defineres som P, og som har en SI-enhed, som er PA, som er Pascal. Og hvordan vi finder frem til selve P'et, det er, at vi skal dividere F, altså F delt med A. Og F det er vores kraft, og A det er vores areal. F og A, de har en stor indflydelse. Hvis vi nu antager, hvis vi nu antager, at min hånd det er et bord, og så bruger jeg min tommelfinger med at presse ned, det vil sige, så vil min tommelfinger være selve F, som er kraften. Og under min tommelfinger, så har vi arealet. Og hvis vi nu antager, at kraften den er utrolig høj, og arealet er utrolig lavt, så får vi et rigtig højt tryk. Eller hvis vi nu antager, at selve kraften den er ikke så høj igen i forhold til arealet, så får vi ikke særlig et højt tryk. Og på jordkloden så har vi, at jordkloden den er 1 atmosfærisk tryk, som er det samme som 101,3 kilopascal. Ja. Nu vil jeg gerne snakke om opdriften, og efterfølgende til allersidst, men ikke mindst tyngdekraften. Super. Opdriften kan defineres som F op, og SI-enheden, det er Newton. Super. Men tyngdekraften har faktisk en indflydelse på opdriften. Og det kan vi lige skrive den op, så den ikke forvirrer. FT, som er tyngdekraften. Hvis opdriften er højere end tyngdekraften, så kan den svæve. Og hvis tyngdekraften er højere end opdriften, så kan den ikke svæve. Så basisk, altså, den skal op, og den skal ned. Super, tyngdekraften. Tyngdekraften defineres som FT, er lige med massen af genstand, og så gange med G, og G den er konstant. Vores G det er 9,82 Newton per kilo, og SI-enheden for tyngdekraften den er M. Hvorfor er det? Nå. Vi ved, at massen den skal være i kilo, og så går det bare ud med hinanden. Ja, sådan her. Super, og så har vi Newton med bag. Det sidste, jeg vil gerne tilføje, det er, at tyngdekraften er faktisk modsætningen til opdrift. Fordi opdrift går op, og tyngdekraft den hiver opdriften ned. Vi har også fået kapitel 3, som handler om tyngdekraft og opdrift. Og derfor så har vi valgt at lave sådan et ballonforsøg, hvor vi vil lave nogle forskellige udregninger. Og til sidst finde ud af, hvilken temperatur der skal være i den her ballon, for de svæve. Vi ved volumen i ballonen, og så ved vi ballonens masse. Og vi har brugt stearinlys, hvor vi har taget der skilt, så det ikke bare er særlig meget. Og så har vi størrelsehovedet, som holder selve ballonen og stearinlyset. Ja. Ja, og derudover så kender vi også trykket. Det er bare almindelig atmosfærisk tryk, fordi det bare er her i luften. Og så kender vi temperaturen rundt om ballonen, og vi kender R, som er konstant. Og så har vi udregnet den molare masse for luften. Og det vi gerne vil finde, det er hvilken temperatur der skal være inde i ballonen, for at den kan svæve. Så først så starter vi med at finde, hvad for en tyngdekraft ballonen har. Og det har vi gjort ved at indsætte den samlede masse, som vi kender heroverfra, og tyngdeacceleration, som er en konstant. Så finder vi tyngdekraften på ballonen. Og så for at finde tyngdekraften på luften, som vi ikke kan finde, så bliver vi nødt til at kende opdriften, fordi de to dem antager vi er lige med hinanden, for hvis de er lige med hinanden, så kan ballonen svæve. Så for at finde opdriften, så skal vi kende densiteten for luften rundt om ballonen. Og for at finde den densitet, så bliver vi nødt til at benytte den her gaskonstantformel, tror jeg det hedder, hvor vi så indsætter den molare masse på luften, som vi også kender, sammen med konstanten og trykket. Og så kender vi også temperaturen. Og på den måde så kan vi så finde densiteten for luften ude. Og så kan vi så finde opdriften.
kommer til at være lige med og vi har fået opdriften til at være så kender vi altså de to tal. Og så for at finde tyngdekraften ude, så sætter vi trækker de to tal fra hinanden, og så sætter vi tyngdekraften på luften rundt om. Det bliver så okay, vi vil gerne finde temperaturen, og derfor skal vi bruge densiteten for luften inde i ballonen. Det gør vi ved at sige volumen på posen. Det er altså den volumen, som posen kan presse sammen til, så det er ligesom plastdelen. Det er ikke inde i ballonen. Så har vi tyngdeacceleration, og den opdrift bliver beregnet. Og det er gange så er minus 1, fordi det overskrider os minus 1. Der får vi et resultat her, og det er i kilo per kubikmeter. Så har vi den her formel for udregning af densitet, der hedder molarmasse divideret med et konstant, som hedder R. Og trykket, som er det almindelige atmosfæriske tryk, og så temperaturen. Men vi vil gerne finde temperaturen, så derfor isolerer vi T. Så formlen kommer til at hedde molarmasse over konstant R ganget med trykket divideret med densiteten inde i ballonen. Og så får vi temperaturen. Og så får vi temperaturen på her og være 1808,64, og det er så i Kelvin. For at regne om til Celsius, så minuser vi med 273, og så bliver temperaturen 735,65 grader Celsius. Nu. Okay, vi har så den her temperatur på over 700 grader, hvilket er meget højt. Og for vores ballon, hvor vi siger, at det er meget urealistisk, at vi får meget luft i ballonen højt op. Dog afhænger af temperaturen af, hvor stor volumen ballonen har, og massen i den her ballon. Princippet med en bold i vandet er egentlig det samme som en ballon i luften. Hvis du holder en bold under vandet, så vil der være en stor kraft, som prøver at skubbe bolden op, sådan at den kommer op over vandets overflade, sådan at den kan flyde. Og grunden til, at det er sådan, det er på grund af formlen for tryk under en væskesøjle, som er angivet ved, at trykket er lige med densiteten gange højden, altså højden af væskesøjlen, gange tyngdeaccelerationen. Og det vil så sige, at på grund af at en bold har en volumen, så har den også forskelligt tryk på sig, afhængig af hvorhen i vandet det er. Undersiden af bolden, den er længere nede i vandet end oversiden, og derved vil der være et større tryk på undersiden. Og derved så får det så bolden til at stige opad. Og det er sådan, at opdrift fungerer. Hvis man så for eksempel kigger på en fisk, så kan den flyde ved en bestemt dybde. Og det vil sige, at den hverken stiger eller falder i højden. Så derfor må dens opdrift så være lige med tyngdekraften. Og en måde man kan simplificere det her på, det er faktisk at ens genstand, for eksempel fisken, den kan man egentlig fjerne og erstatte med vand, med nøjagtigt den samme volumen. Og det her nye vand, det vil så heller ikke stige eller falde til bunds. Og derfor kan man så også antage, at opdriften igen må være lige med tyngdekraften. Og
Da man har erstattet ens genstand, som for eksempel fisken, med nøjagtigt den samme mængde vand, så må volumen af vandet også være den samme volumen af fisken. Og tyngdekraften af den nye vand her, kan man så derfor angive som, at massen af vandet gange tyngdeaccelerationen, den også er lige med densiteten af vandet, gange volumen af både vandet og fisken, gange tyngdeaccelerationen. Og da opskriften skabes ud fra det omliggende vand, så er det altså det her, der trykker den opad. Men da densiteten af det her vand, det er så højt, så vil det netop ikke få det til at stige opad. På grund af, at det har den samme densitet som alt det omliggende vand. Og opdriften på den her genstand, den er så angivet via Archimedes lov, som er opdriften. Den er så lige med densiteten af væsken, ganget med volumen af genstandet, eller vandet, ganget med tyngdeaccelerationen. Opdriften på den her genstand, den er så lige med tyngdekraften i en væske. Eller det behøves nødvendigvis ikke at være en væske, men det er det så i det her tilfælde, men det kan også lige så meget være i en gasform. Og det er også netop derfor, at at princippet med bolden under vandet er det samme som med en ballon i luften.